Hey girls! Hej! Hej! Hvad så? Velkommen til. Mange tak. Hej Signe! Hej Natasha! Hej med! Hej! Nå, ja, jeg tager lige mit overtøj af. Nej, okay. Kommer vi noget færdig? Ja, tak. Hvad er det? Det er hvid vin. Er det hvidvin? Jo. Oh my god. Girl, you're the best. Hey guys, jeg har en rigtig sej til jer. Hvad er det? Oh my god, hvad er det, min? Det er ecstasy. Ecstasy, hvor fik du det fra? Nogle andre venner. Kom. Oh my god. Ej, nej. Det her er en dum idé, jo. En dum idé. Det er der sgu Det er færdigt, jo. Er du klar, hvor godt det føles, når jeg hører, man bliver sådan helt vildt glad? Rigtig nok. Ej, men hvad? Okay. Okay, en pind skader ikke, okay Ja, guys? ja. Jeg vil tage den første. Så kom. Er I klar? 1, 2, 3, 3, nu! nu! Vent lige. Skal vi ikke tage et til? Jo! Er I klar? Er I klar? Ja. 3, 2, 1, nu! Guys, jeg kommer lige med. Ja. Bare en lille en. Ikke så brug for en til. Okay. Mit hoved. Du okay? Jeg har det helt fint. Helt sikker. Ja. Stoffer er en meget populær ting blandt unge, og vi har også hørt om mange sjove ting, folk har gjort, eller måske også dumme ting, når de har været høje eller skæve. Men er stoffer nu så godt, som de lyder? Og hvad er grundene til, at dem, som er stofmisbrugere, tager stoffer, selvom de kender til konsekvenserne? Til det har vi været ude og interviewe nogle forskellige folk, for at høre om deres synsvinkel. Vi skal lige have en interview med en læge, der har arbejdet med misbrugsbehandlinger i 4 år. Det typiske grund af folk bruger stoffer er sociale problemer, familieproblemer, psykiske lidelser. Der er mange forskellige behandling for misbrug. Og så man skal bruge psykologerne, og så man kan også have nogle medicinbehandling. For eksempel giver nogle medicin i stedet af stoffer, og så nedtrapning den medicin gradvis, og så man bliver frit. Tiden til, at man bliver frit fra stoffer, det er meget forskel. Og de fleste bruger hash, fordi de er billigt, og det er meget nemt at få hash. Og de fleste tænker, at man bliver ikke afhængig af at bruge hash. Men det er helt forkert. Det at prøve stoffer er et ungdomsfænomen, fænomen. Og det fleste at prøve stoffer første gang er i alderen mellem 16 til 19 år. Vi har taget til Nørrebro for at snakke med 2 frivillige stofmisbrugere. Og her kan vi høre deres historie. Jeg startede med at ryge, da jeg var 27. Det var ikke i forhold til andre, der talte mig så lidt sent, men så ja, det var hash. Og skunk og pot og forskellige afarter af hvad der nu er. Jeg røg hash. På hash, okay. I cirka 12 år. Hvad fik dig til at tage stoffer, selvom risikoen? Jamen altså risiko, jeg ved ikke. Det startede, da jeg var teenager. Så bare fortsat. Jeg ved ikke rigtig, hvad der fik mig til at starte. Jeg tror, det har været min opvækst. Min mor var hardcore misbrug. Jeg tror, det var lidt spændende. Jeg rendte rundt og kedede mig, synes ikke hverdagen var så
og specielt sjov. Hvordan føles det at tage stoffer? Det er forskelligt, fordi altså, som sagt, hvis det er, man tager det gerne efter man ikke har røget længere tid eller første gang, så er det meget med sådan en grineflip og alt er sjovt. Hvor så hvis man bliver ved, så opbygger man tolerance, og så, altså det er også forskelligt fra person til person. For mig, der var det mere, jamen så havde jeg sådan en dæmper på følelserne. Jeg ikke sidder selv i det, men det er meget dejligt. Man glemmer ting, man er lidt ligeglad med ting. Har du fået en stor regning? Jamen, det betyder ikke så meget, bare så længe man kunne få lov til at ryge. Har mistet nogle ting på det, ikke? Men det har været meget dejligt. Hvor meget begyndte du så sådan at ryge på dit allerhøjeste punkt? Altså til sidst, jeg tror det var 1-2 gram. Det var ikke fordi det var værd, men jeg tror også det bliver nemt påvirket. Så jeg mere i forhold til mange, jeg tror jeg mere sådan i forhold til mange joints jeg røg på en dag. Og det var omkring 7-8 stykker, jeg kom op på. På mit højeste punkt var faktisk ugen før jeg stoppede, der røg jeg, tror jeg, 7 gram på en uge eller sådan noget, så det var pænt vildt. Ellers har det ligget på måske 3-4 gram. Vidste dine familie og venner, at du tager stopper? Hvis ja, hvad sagde de så til dig? Jamen det vidste de også godt. Jeg var meget åben omkring det, og til at starte med var de synes det var meget fedt, fordi jeg netop havde rendt rundt i en verden, hvor det havde set lidt sort ud, og det fik mig i bedre humør, og det fik mig også til at gå fra at være lidt indadvendt til at være lidt udadvendt og blive lidt mere social. Men så selvfølgelig senere hen, når det så tog overhånd, så var det ikke fordi de var sådan, det skal du ikke gøre, men mere sådan, om jeg ikke skulle søge noget hjælp og sådan. Så de var egentlig meget støttende hele vejen igennem. Ja. Min mor var lidt stolt, fordi hun var hardcore misbruger, så hun var glad for, at jeg ikke tog coke eller heroin eller et eller andet. Min far var meget imod det. Han er militærmand. Han var ikke så glad for det, men han vidste det godt. Og de venner, jeg har og jeg havde og har, de røg. Hvor meget behandling har du været igennem, og hvor meget har det hjulpet dig til det? Det er første gang, jeg er i behandling, og jeg synes, det har hjulpet mig meget. Jeg tror, jeg har været i 2 behandlingsformer, før jeg kom her. Jeg har været i 3. Jeg har været i U-turn, hed det, ligger inde i København. Det var meget hyggeligt. Det hjalp mig ikke så meget. Så var jeg i en ungegruppe, der hed Hash og Kokain, ude ved Enghave Station. Der stoppede jeg i 3-4 måneder, og så startede jeg igen efterfølgende. Så har jeg været nede på Torvej, og det virkede ikke for mig overhovedet. Og så kom jeg herind, og så det forløb, der har været, og har taget mig mere sammen og været mere oplagt til at stoppe, det har hjulpet mig til at stoppe. Hvordan fik du råd til at tage stoffer? Altså, til at starte med, der havde jeg arbejde, så det var egentlig bare ved at arbejde. Det var også det var først faktisk efter jeg mistede mit arbejde, at det lidt tog overhånd. Fordi så havde jeg ikke noget at bruge min tid på, så havde jeg for meget tid, og så var det kedeligt. Men der fik jeg så kontanthjælp, og så det sådan. Så det var egentlig det, jeg brugte min kontanthjælp på, og så var det sådan, at jeg begyndte at låne penge af mine venner. Jeg kendte en pusher, som jeg altid kunne låne hos, og har mange forbindelser her og der, så nogle gange har man også været gratis. Jeg synes ikke, det var så slemt, men jeg kan godt mærke på min økonomi nu, at den er blevet meget bedre efter at stoppe. Hvad fik dig så til at stoppe? Jamen altså, der havde jeg bare ikke lyst, og det blev sådan, at selv før jeg skulle mødes med venner, som der ikke var skæve, eller min kæreste, så skulle jeg lige have en joint før, og så kunne jeg godt mærke, at altså, det var ikke i orden. Mine børn, de er anbragt lige nu, eller min søn er anbragt i plejefamilie, og min datter er kommet hjem, og så tænkte jeg, at det nok på tide at stoppe. Okay, nogle sidste ord, eller? Jamen altså, det kan være, at det lyder interessant at ryge og tage stoffer, og det er det også, man skal virkelig passe på og virkelig mærke efter. Mod folk er begyndt at ryge hash på fast basis i hvert fald. Generelt stoffer, det fører som regel aldrig noget godt med sig. Jeg har blandt andet en rimelig stor gæld. Jeg går bøvler med nære relationer generelt. Altså det var dumt.